Halløj og velkommen til. I dag der spiller vi en challenge, som hedder Ingen Turbo Build Challenge. Og hvis I ikke ved, hvad det er der med, at man kan holde musen nede, så den automatisk bygger. Det er svært uden. Der glemmer man lidt at bygge, eller man glemmer lidt, at man ikke bygger automatisk. Og så er det svært at tage væk, fordi man skal time det virkelig præcis. Det er svært at holde sin egen væk, og det er svært at 90 og ram, hvad hedder det, triple ramp og sådan nogle ting. Fordi man skal trykke så meget, og det er ikke altid, man kan placere. Så det var skuffet, men det var sjovt nok at prøve. Det gik faktisk også ret godt. Vi startede i det her, Siphon. Fordi vi tænkte, at der var ikke skill-based matchmaking, så det var nemmere. Så prøvede vi det, det gik ret godt. Og så blev vi hurtigt enige om, det var måske lidt for nemt. Så tog vi det normalt bagefter. Og der gik det også godt. Det var lidt ligesom om, at fordi vi... Vi tog det der turbo-build af. Og det er ligesom om, at Ford også tænkte, hey, de skal have en chance. Så vi resetter lige deres matchmaking, så vi møder bots. Det gør i hvert fald i starten, og så blev det sådan lidt smule sværere og sværere. Det var overhovedet ligesom de sidste par dage, hvor vi har spillet, hvor vi har mødt tryharder på tryharder på tryharder på tryharder. Det var mærkeligt. Jeg ved ikke, om det er noget med det at gøre, men ja. Enjoy the video. Så kan vi tage den helt standard, køre Siphon i squads. Er den der? Det er den der også. Nå, ja. For søren. Ja. Vi kan køre noget... To må skyde, en må kun bygge. Ja. Vi kan køre... En eller anden form for superhelte challenge-aløjser, hvor der vil have en superhelt hver. Og så en eller anden form for randomizer, sådan, så er det sådan imellem dem, vi skal lave noget med. Ja. Ja, så har jeg altså bare andre, men de er ikke sådan lige så sjove. Men det var sådan challenge-aløjser. Jeg fik også et forslag. Du var ikke engang i forbindelse med de der default-skins kom. Man må ikke bruge turbo-belt. Det er faktisk på. Jeg ingen idé om, hvor svært det er. Jeg går ud fra, det er meget svært faktisk. Hvordan står man det fra? Kan man jo... Ja, det er faktisk et godt spørgsmål. Det finder vi... Åh, det bliver elendigt. Vi kommer til at få så mange tæsk. Jo, turbo-building off ind i settings. Ja, der. Den anden tab. Det tænker jeg, det lige også. Jeg var faktisk... Jeg skal have Jonesy på. Jeg skal have den der på. Jeg er stadig fast as fuck. Men Siphon... Vi har også spillet Siphon i stedet for, hvis det er. Det kan vi godt. What? Wait, har man altid kunne tage ikonet af det der skin? Ja. Yeah. Nå. Det er aldrig mærkeligt. Nej, fordi så kan man ikke sige, at jeg holder turbobælt nede. Nej, for nu skal man sidde og trykke, så... Det bliver rigtig godt. Der er nogen, vi kommer til at få en eneste væg. Jo. Hvem skal believe? Wait, man skal også time, når man holder væg, skal man ikke det? Jo. Du skal sidde og klikke. Hvor er så spam? Når der er en, der prøver at fortælle en væg, så det var. Altså, det bliver skide fedt. Det bliver rigtig godt. Waterfall. Når vi kommer til ace, det her drenge, så sætter vi inverted mouse på os. Okay. Jeg har den her klar til vinder, når vi har stikket. Okay, et nej, Bimse, det gør du ikke. Kom nu med 200, Bimse. Lige lidt med elen, Bimse. Der er altså blevet grindet nogle dailies. Det skal være nemlig rigtigt. Ja. Der er ikke kister! Wait. Er der? Nej, det har ikke. Er der ikke kister? Nej, det er fordi jeg lander på den, og der er ikke andet ude. Fuck it. Han døder, mand. Tak. Du fik mig tættere på. Hvorfor er det, vi får vej herinde? Nå ja. Wait the fuck. Man kan ikke, hvis man sikrer på en zipline med en jetpack på, så begynder man at flyve. Oh shit, okay, yep. Der er en ikke. Coming. Okay, man kan jo... Okay, jetpack er lort. Wait! Jeg er skadet 150. Jeg tror, at superpower det er buff, det her også, Bimse. Oh my god. Ja, altså, jeg tror... Unibeam... Ja, det er, den er allerede klar igen. Jeg er klar 150 på ham der, når jeg lige rammer. Ja. Okay, han var ikke der. Men der er kun 13 sekunders cooldown på den her. Gønner, vi bytter lige. Du har mere det, end jeg har. Okay. Hvor er du henne? Hernede. Skal jeg få dig op? Ja. Bimse! Jeg har ikke mere liv, du har. Nu har jeg glemt det. Det er ikke meget. Men for helvede, og det gjorde du har. Det er ikke meget. Bimse! Det er Bimses skyld, du ikke får at unibin. Nej, hvor er... Jeg har så meget liv, som jeg har. Du. Men jeg kan ikke holde til at forholde dem så overhovedet. Din spæde. Jeg kan ikke nå at redde mig selv, når det... Jeg holder bare musen inde, det virker ikke. du satte en. Ja, så holdt jeg musen.
Femse. Åh ja, okay, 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 god idé. Jo, ja, femse. God idé, god idé, god idé. Rest mig lige. Femse, så skal du redde mig, jo. Femse. You can't. Så. Kan vi kække Bimse? du må resten, jeg gider ikke. Det er dit job. Ja, det er for Bimse punchcard, det er smart. Bimse! Altså, hvis Bimse vinder nok, så racer vi ham ikke. Er vi enige om det? Ham med Doom, eller? Ham 150. Nice. Der er en derovre. Ja, nok. Lige lad være med at skyde noget, der skal komme op til dem, på en eller anden måde. Yes. Jeg skal lige farmes lidt, så. Der skal bygges, og det er et klik ad gangen, du. 30, okay. 30 og 60, men big. Yes, super. Så får jeg en keyboard med en sniper. Nede. Jeg har da glemt det igen. Nej, åh nej, åh nej, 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 nej. Ui, ja. Jeg har kun 150 HP, jeg har one shot til ham. Jeg skal lige være sniper ud af ham den ene. Bimse vil ikke have, at jeg kommer og hjælper. Vi er ret langt væk, vi har prøvet. Jamen, jeg kunne have været der. Eller ikke helt, men tæt på. Bimse, ikke gør det igen nu. Bimse, vil du have, jeg skal hjælpe? Tak, eller ej? Jeg kommer før dig. Bimse, stop med at være en kandidat, altså. Ja, en smidt pusher. Så er man lige væk her. Jeg tager dem op fra. Det kan være en frokost, der vil. Locked. Det er min high ground. Wait, om den anden bare stille. Der skal bare bygges jeres måned hjælp. Knuckle! Det er Daniel the man! Nå, nice. Det faldt på et tørt tidspunkt. Er du sindssyg, det er svært at bygge hurtigt. Like, hallo? Jamen var det ikke sådan en gang, der virkede turbobillet rigtigt. Det var sådan, der var der også mega meget delay på. Der er en mini der. Sådan der, jeg har bygget en base. Sådan. Jeg extender lige på basen. Ramte den 21 skjold, er det correct? Åh, 1 HP. Er jeg ramt 20? Er nok. Nice. Checker. Charge base is in. Ja. Nice. Fint brummet lige hjemme. Ligger en blå pump. Flamme. Ni. Bims punch card. Punch card. Jeg tror, I har fundet flere lame, end jeg sønder. Det er der også. Hvad fanden laver de? Wait, der er bærs. Nej, det var bærs. Spambyg. Kæft noget. Sådan. Og det er bygget et port for. Jeg har high ground. Skal I ikke tænke på. Hvad er det også AI? Ja, det kunne du godt lidt lide. Nak is. Det er sådan nogle objekter, vi kommer ind i, altså. Bare fordi vi har taget turbobedet fra. Så, ja, der kommer noget bots. Det er sådan en lifehack. 20 sammen en. Fik vi masser? Det tror jeg, ja. Og tog tilbage. Og LMG, det tror jeg også, der er godt. Ja, ja, ja. Der er en anden game med os lobbies. Ja, lidt. Det er simpelthen de så, vi skulle turbobedet på. Eller A. Ja, jeg tror det. Jeg tror det er et pro tip. At hvor Unibeam er det? Ja. Han er 30 eller 30. 70 videre. Ja. Så. Han er 30 tilbage. Jeg shaker. Punch card. Nu skal vi lige have sakke med. 9 hovedbom. LMG ned i gear, ned i hans box. Oh. Kæft nogle building skills. Ja, om der bliver spammet. Hold fast dem. Altså, utroligt stor forskel det gør, at man bare lige kan holde musen ned. Det er helt sindssygt. Det er overraskende svært at se, om væggen er placeret eller ej, faktisk, synes jeg. True. Og jeg føler ikke, den sætter så hurtigt, som man trykker. Jeg føler, at der er sådan et delay på, som ikke holder den inden, at den... Jeg ved ikke. Ja, jeg synes, jeg spammer. Jeg synes ikke, den placerer nogen gange. Nej. Det... Hoha. Wait, det var ikke meningen, det der. Drenge, det kunne have gået rigtigt. Men vi er good. Puha. Der er bare muligvis det helt hold. Der er helt hold. Der er to af dem, nogle af dem smutter. En er low her, man. Den sidste er low. Volden. Sidste er low. De andre, de gik op. De kommer op fra. Og LMG er det ene, så holdt den bare. Ej, men kønne, så går du ind og cancel ved at gå ind foran. Og så går du... Så går jeg i gang med rewrite, og så går du væk, altså. Du vinder.
De prøver at komme ned igen. De prøver at komme ned igen. Hvorfor får du køle? De ved med at gå ind i den igen, for de prøver at komme ned. Det er da også det tjernet, den ikke kommer herned til. Det er det da. Jeg ved ikke, kan jeg roe hende med. Der er chok. Oh, nej, det er... Oh, fuck! Jeg prøvede at samle... Jeg prøvede at samle den der op. Jeg rammer alt forkert af. Jeg prøvede at samle en chokplads op, så kommer jeg til at tage teleport. Jeg kan bare ikke ramme rigtigt i dag. Den er på vej, der en, står uden foran og skyder. En, han død. Nibet. King Hasso. Det er sgu da Kong Hasso. Det er en løve. Nice. Ej, ja. Det ligger den første. Har I vægt Ja. Sådan. Han hopper. Ja, nok der får den en. Han hopper ud af helikopteren, ja. Åh, fuck. Han kommer her med Iron Man. Crack. Han er lidt lov ham der. Okay, ramme ham. Han nok. En, der pusher mig hernede fra. Jeg har masser af liv. Han død. Get snipped. Sådan. Safety nice, first. Nice. Ram shield, er det... Ja, det, det fungerer ikke. Man skal lige, man skal virkelig fokusere på, når man går i gang med det, eller sådan. Ja, ja, det kan godt lade sig gøre, men... Jeg tror, man skal bare gå til double ram. Jeg tror, man skal lade være med at tage flowet med. Kommer ikke forbi mig, når jeg har en MG med. Prins HS. Vi har både mødt en prins og en konge i dag. Eller det game her hedder det. Ja, krat med det royale squad der. Jamen så det er LMG time det her. Ja, det er det. Get ready to get in! Er det crack? Ja. Nå. 130 eller noget. Det er hovedet, man skal ikke. Man skal bare skyde. Er der flere? Det er der andet sted her. Wait. Og vi sniper dem. Oh, dinget! Hvid! Sådan. Nice. Han var Twitcher. Jeg skal sløbe. Ja, det er det, der er. Det er en AI. Correct. Ja, det, en det er hash brown. Jeg er fragget en. Knocked. Cracked. Knocked. Sidste over os. Hallo. Kom ni. Jeg sniper ham. Hit it. Okay, det er så meget. Man skal ikke tænke så meget. Man skal ikke bygge. Man skal bare holde i bund. Meget nemmere. Jeg er lige ved at tømme min LMG. Jeg har en lille ja, det har jeg også. Det skal bruges. Det er simpelthen, når man står i CSGO i opvarmning med en NGO og bare holder et bold på teammatens hoved. Det er blidt. Det er lækkert. En nok. Hvorfor det ikke? Nej, det er bare en henchman. Jeg har et medkit der, hvem så? Shakedowns tæller på henchman. Jeg fik lige en punch card for den. Der er en anden, der ramte 100 eller anden, men det kunne være en eksistere. Ramte 90. Fuck, han er noget ikke så skørt der. Den her kisten er markeret. Ved du også? Jo. Det var fedt, det var den der. Det var den her, jeg skulle tage. Fuck. Jeg har den. Jeg har klart den. Hello. Ja, okay, så han skulle lige det sidste mål i livet, det var lige at komme mig i hovedet. Ja, ja, ja. Jo, jeg har en drøb i. Ja. Det er en nok dog. Nice. Oh, fuck. En mere lige sådan her. Ja, ja. Jeg blev pumpet rigtig hårdt. Ja, og de kom til Unibeam og lige mødte. Bare ud fra. That works. Okay, 5 har mere. Død. Der er en eller anden sted, der har taget sygt meget forhold. Så
Sådan. Ja, det er correct. Åh, oh, det var ikke meningen. Åh, jeg også. Oppe i, yep, op i huset. Okay. Han ser ikke om hans mate. Jeg har 1 HP. Kan du snipe en eller anden her på det? Ja. Jeg er i en fight med en. Kæft, han laser ham der. Åh, oh, fuck. Ja, det, jeg dør. Ja, du. Jeg snipede en. Nice. Der er en. Jeg ramte en 110. Fuck, det er svært at bygge. Jeg har 1 HP. Og så er det skørt dog. Lækker, hvis de lige havde en medkit. Kom, hvis du kommer væk, fordi det er dig. Frag ham med. Knocked. Nice. Sidste mand er nede. Kæft noget. Han prøver til at droppe. Nej, det gør han ikke. Nice. Jo, det gør han. Ramt 90. Oh, Jønne, baby. Nice. Prøv at se, om vi kan overtage ham, jeg sniper herovre. Ja, jeg skal have prøvet med medkit. Fuck, de er mange robotter, mand. Ja, dem skal vi lige, de skal vi have derovre. De skal lige dø. Min mus. Ah, min mus er fast. Wait. Ej, en sniper. Det kunne jeg så lægge. Ham der, seriøst. Han er den bedste til at dukke sig. Han piker så meget, Bimse. Ej, ham der. Han er den bedste til at dukke sig i hele spillet. Kunne du se ham? Men hvad kigger du på? Hvilke sidste to er henne? Så var en hej. Cracket begge to. Så er det nu. Det kunne gå rigtig galt. Der, jeg glemmer lige. Nå skal der kratte med speedbødet, Bimse. Fuck! Miss. Oh. Ej, det var. Okay, for det. Det er du. Fuck, de var elendige. Men ham der, defaulten der, han var bare verdensmester i at dukke sig. Lige på det rigtige tidspunkt. Dårlig sniper. Er det ikke, er det ikke mere korrekt? Suck. Punch card. Jeg tror, han er en, der kunne crack. Nej, jeg har stadig ikke vendt mig til. Bare lige det, når man lige skal placere bare et bid for hurtigt. Det er faktisk det sværeste. Det skal jeg virkelig time det. Ja, det skal man virkelig. Det er nemmere, når man først er i gang med at bygge, og man så skal bare spamme. Der er en tager en helikopter. Vi skal lave wall challenge, hvor vi skal få begge korter uden at åbne wallen. Wait, der sidder der med zonen her. Det gør du sgu da. Han sidder og venter. Satan. Okay. Han er ham 80. Okay. Satan, han ikke bare skudt mig før, da der var ikke noget hentet af dem i. Han venter jo til, at vi har åbnet bolden for ham. Jeg har tracking. Ligesom det stopper dem, ikke? Nej. Der er en, der er brunchen, der er åbnet mig. Jeg har ikke supervision. Det ved de jo ikke. Jeg hjælper dig, Hemmelsen. Ah, men jeg blev rigtig koset på. Jeg rammer i det eneste skud, altså. Fragget jeg ramte ham med mig. Fragget dem begge to hernede. Og de var 4. Ja. Jeg kunne nettes. Det var så et godt skud. Kom her. Du vent. Vi skal til Lazy. Oh. Findes der andre steder end Doom så stark? Det ved jeg ikke, vi må prøve at se. Det er faktisk sådan, at Columbus han opdagede Amerika. Det var bare ved at lande et andet sted. Der var toget. Det var under forhånden af os. Ja, nemlig. Han skulle ud til Stark, så er der noget skævt. Der er fandme lidt meget skævt. På en big pump. Jeg går så lidt ind her, så må vi se, hvad fanden der sker. Det ligger sådan en der, Bims. Ja. Ja, jeg kommer med. Okay. Fragget en anden.
Der er en oppe på taget også, tror jeg. Der er en mere. Jeg har cracket den sidste. Lyd oppe på taget. Det kan du godt kæmpe alt om. Der er no skin, der er crack. Jeg har nokket 3. Der er nokket. Nej, der er så en, der er nokket. Lad os stå. Nå, du sidder en her med. Død. En af dem var ikke. Det var fisk i stang, det var ikke en SMG. Det kunne gå rigtig gød. Det går rigtig gød. Fanden på mig. Jeg bliver helt snipet det der. Og det var oppe på agency byen 2. Og det var i hop. Ja, det var den ikke. Oh my god. Ja. Ej, hvem sagde? Jeg kigger alt, hvad jeg kan. Jeg har bare ingen sig, der siger, at jeg kender det godt. Ramme 120 ham her. Nok. Er der nede under? Oh shit. Stop så kød nu. Ah, hun har fuldt skjold. Stop så kød nu. Gaming. Jamen, det er ligesom med reboot. Du er altid sidst. Nej, jeg tog ham først til den anden gang. Jeg switcher med okay. Eller jeg prøvede at tage ham først til den anden gang. Det er rigtigt. Det er rigtigt. Det er rigtigt. Det er rigtigt. Det kan jeg godt huske. Det var mig, som der var, der gjorde det. Det var nemlig Kønne Gamings, der gjorde sådan noget. Det tror jeg, han var rigtig glad for, det der. Han ramte den anden cricket, jeg gik før. Op her. Han er død. Getting in. Wait. Der er lag lige nu. Han cracked. Jeg ramte 32. Oh, det er lagger her. Han er på green. Han er en meter. Han er død. Og det er ikke en mate. Jeg prøver at komme væk, fordi jeg er en mate, der lige helt okay. Det er ikke en overblødt. Hans mate fik lige to skarskud ud. Og dem. Men der er flere. 3, 2, 1. Let's crack. Oh, let's go. Wait, jeg kan ikke tog ud. Nej. Ja, jeg kom med. Jeg røg bare mod sig. Nej, han kigger den her vej. Oh, no. Nå, okay. En på mig. Mads, så jeg ved ikke, hvordan jeg ikke. Nice. Jeg må ikke tjekke ham der. Åh, jeg har 1 HP. Okay. Tjekker ham, Mads, eller hvad? Du har 2 mand, jeg er en healer. Hvor er jeg blevet ramt? Har I healer? Jeg har mini. Jeg har mini. Jeg har også kun minis. Er der ikke min? Nej, jeg kunne også godt bruge nogle raw heal. Du må indrømme. Der er en mand dernede her, jeg er ramt fra ved. Den prøver bare at være han er 1 HP. Wait, det er tit? Oh, what? Let's go. Kæft, vi er så gode til det her med tubebill. Vi er så sindssygt bæster, altså. Settings, tubebill. Prøv sådan nok lige, at vi er tubebædder derude af dem. Oh my god. Tubebill on, så har jeg glemt det næste. Ja, det er faktisk, ja, ja, god idé. Den. Bare kom ind, jeg tænker. Min gamerbog, jeg kan ikke bygge. Det er lækker, hvorfor lækker det? Åh, oh, der. Der var sindssygt. Okay, det, lad os bare være lige. Det var ikke nogen, der blev god til. Nej, det var det ikke. Det ja, det er vi godt blive om.